jeg har reddet her i mange år nu, og alt hvad jeg nok kan redning, det har jeg lært herude. Det er fordi, jeg kan godt lide det. Man kan hænge ud med sine yndlingsdyr og hænge ud med nogle venner, som har det samme interesser som en selv. Jeg har sådan 3 gange om ugen. Gerne mere, hvis jeg kan. Vi kan tilbyde en masse ting, at det bliver sjovt, og det bliver leg, og de får stadig noget faglighed og noget sikkerhed indover. De lærer både nogle øvelser, og de lærer, hvordan hjælper vi hinanden, og hvordan leger vi, og ja, lærer og leger samtidig. Her der er dygtige instruktører til at hjælpe. Der er gode ponyer, og så er der et fantastisk sammenhold på hold. Åh, hvor er du dygtig. Det er fordi, de er så stille. De skal have muligheden for at klappe ponyen og kysse ponyen. Og det skal være, det er lige så meget det sociale, som det er, de skal ride os. Som næsten en minifamilie, og man laver alle mulige sjove aktiviteter herude. Man bliver i godt humør af at være her alt det. De skal være trætte, siger forældrene, når de kommer hjem. Jeg har været så heldig at få lov til at ride med på det danske landshold i dressur, som jo har været en kæmpe oplevelse, er en stor oplevelse for mig at være en del af det team og det fællesskab, som ridningen også er på det niveau. Jeg kom ud af en familie med små midler, og på trods af det kom jeg jo til at dygtiggøre mig inden for sporten, og nåede egentlig det, jeg gerne ville, og det vil jeg til enhver tid sige, at det kommer ud af den base, jeg kom fra rideskolen netop. Og der var struktur fra starten af, hvor jeg red, og det var sjovt at ride, og der var et fællesskab i ridningen, ikke også? Og det er jo det, der har holdt hele vejen op igennem til det niveau, som jeg rider på og træner under i dag.